Glenn Regan, specialist i sejr og konkurrencer og i øvrigt tilknyttet Northern Illinois University. Masuda, som består af ca. 65 medlemmer. Vi siger velkommen og værsgo. Stjernemars fra flere steder i København, repræsentanter fra Japan, Ungarn og USA. Og nu kan jeg se, at der fra Japan, som har 127 deltagere. Thank you.
Beatles og Kurt Bacharach var inde på, hvor drykker i min år, det bliver dog ikke i aften, det er jo lidt ordentligt og skøn aften. Det er faktisk synd, at der ikke er til 15.000 tilskuere her på Østerbro Stadion, må jeg da også sige. Thank you.
Thank you.
Thank you.
værtsorkester, Helsingør Pigegarden. Så skal dommerne trække sig tilbage for at votere.